bare så jeg glemmer det, så kommer hun fra Dance Lab, som hun også selv ejer. Natasha Stubb, hun vil forsøge at gøre styrke og det rå til noget super ultra feminint. Og det skal hun held og lykke med. Mine damer og herrer, Natasha Stubb! Swag on the corner.